Hello. Ej, jeg ved ikke, hvor hun var henne. Nej, men det er ikke lige til at se, men Don't gonna live in her. Doing, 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 doing. Hello. Ah. Ah. Oh, hello. Om jeg så godt, ja, jeg er så dejlig. Har du også så godt? Har du også så godt? Ja, ja, så godt. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Nede på Nellesbæk. Nej, jeg kan ikke lade bøde min.